så? Hvad så? Det er sidste gang, du ser det, Jan. Det er hårdt. Nej, det er fint. Vi må videre. Writer im text. Fik du hen din ski, Jens? Det kan du tro. Jeg kæft, jeg er meget lort, mand. Skal vi ind og se bilen med en sted? Man kan godt tillade sig siden, at den er fyldt. Jeg vil sige, det er godt nu, at vi fik så stor en bil. Ja, nu giver det fin mening, hva'? Ski og hjelm og støvler. Så er du klar til Miami. Jeg har pakket skiene og faktor 30. Godmorgen. Morgen. Så er vi på vejen igen. Det er vi nemlig. Hvor er det? Vi er på vej væk fra Sun Peaks nu. Vi er på vej fra Sun Peaks ned til Kamloops for at få noget morgenmad. Og lige for at få lidt kilometer af hjulene. Vi har en lang dag igen i dag på 5-6 timer eller sådan noget. Allerede hvor mange gange vi stopper, tror jeg. Yeah. Ned til Vancouver. Ja. Yeah. Hvor vi lige har været oppe at se, hvor Jens har været de sidste 12 år. Hvad synes du, Jens? Du synes, at det er lidt sådan en halv... halv oplevelse. Jamen, det var da hyggeligt lige at se, hvor man havde boet de sidste 5 måneder eller sådan noget, men det er jo lidt en spøgelsesby, når sæsonen er slut. Men du sagde jo lidt med, at det var som at være der, når festen var forbi eller sådan. Ja, lige præcis, som om at luften bare er gået i ballongen, når man kommer lidt der sådan, jamen, lad os da bare overnatte, og så lad os da skride igen. Altså, vi fik jo en græs overnatning på vejen, og det var veltrængt i går, hvor vi var så trætte. Vi var røvtrætte i går faktisk, begge to. Ja. Så det var faktisk godt bare lige komme hen og i stedet parkere og bare få benene op for en aften. Ja. Men nu er planen simpelthen, nu skal vi til Vancouver, og hvad der en små 3 dage, hvor efter vi skal videre til Victoria Island, som så også kunne være vanvittigt smuk. Stay tuned for den. Dagsgas. Hej. Nå. Så er vi skulle komme til Vancouver, eller i hvert fald skal til at krydse over på. Vi kan prøve at se her i baggrunden her, der er der en lille bro. Op til, der var der. Det er sådan lidt en velkommen til bro. Ja. Fitness til lejr. Det kan det hele. Der er højt til loftet, det er helt sikkert. Jeg har med kæft. Med en hvid bil. Two please. Bare to, tak. Jeg synes, viben er meget god. Sådan, altså, det er en spændende by, umiddelbart. Jeg kan godt mærke, at der er noget historie her. Ja. Altså, hvis man kigger op her, det ser jo sådan... Rimelig, det er ikke sådan helt så nyt som noget andet herovre i Nordamerika. Nej. Man kan bare lige noget solskin, men det kommer i morgen. Ja, det kommer i morgen. Ja, vi tager en skvinder her, men det ved jeg ikke, om vi kan få der hen. Hello there. How can I help you? Can I have original with cheese? There you go. Thank you. Total will be $13.38 for that. Okay, so order number is 434. If you fill the server, you can win prizes online. Have a good day. Yeah. Cool, Jens. Cool, Martin. Det er sjovt, bare sådan en pik ved siden af det. Hvad siger du til det, Jens? Det er flot. Vi mangler bare lige vejret, men det er flot. Vi har også haft godt vejr de sidste mange gange. Vi skal ikke prøve det. Det har været mere end fint.
Altså, jeg får en lille rosé. Det gør vi sgu. Det er første gang på turen. Og det er ikke engang rosé vejr som sådan, men vi fejrer, at vi er i Vancouver, og det er godt nok. Ja, det er ikke lige det bedste vejr, men jeg kan ikke vinde dem alle sammen. Vi har fandme haft godt flere op i bjergene. $5 per glas, det er også værd at fejre. Og det smager faktisk ganske udmærket. Nej, der er ikke noget der at sætte fingre på. Så skål på, vi lander i Vancouver. Godmorgen, Jens. Godmorgen. Så er vi sgu en ny dag i Vancouver. Det er vi i den grad. Det er vi i den grad. Og vejret er bedre i dag, kan jeg se, så det er dejligt. Hvor skal vi hen i dag? Vi skal ned til vandet igen, som var i går. Men så skal vi med sådan en sjov båd, hvor vi kommer hen til den der fiskeø. Granville Island. Ja, ja, hvor de åbenbart har lidt fiskemarked. Og så efter det, så tror jeg, vi cykler langs kysten rundt om til den anden side, hvor vi kommer ind til den der park. Hvad hedder den nu? Stanley Park. Stanley Park, som skulle være meget populær. Sådan, er det deres form for Central Park-agtig, eller hvad? Ja, det tror jeg, men det ligger også på den. Jeg tror mere, du skal sammenligne med den der park, der ligger lige for enden, ned for bunden af det Golden Gate i San Francisco. Yes. Jeg kan ikke huske, den park hedder. Okay, yep. For den ligger lige der ved broen. Så du har det der flotte natur med parken, og så har du broen i baggrunden. Perfekt. Jamen, det skal vi. Og så bagefter det, så skal vi downtown, lidt Chinatown, se lidt havneområdet. Og så tror jeg, det er ved at være en dag-agtigt. Så ja, der er en masse på programmet. Oh shit. What do you guys report? Ah, just travel. Og det er lidt suspekt, at jeg skal fortælle, hvad det koster. Ja, lige præcis. Fly, bird, fly. The village til Granville. Okay. Må det være, ikke? Det tror jeg. Jeg har dollars med, så det er klar med det bare. To the what's it called? Granville Island. One way or two? One way for okay. Granville Island. Yep. Alright. Yeah, this is my effective to show, yeah. Thank you. Ja, det er svært at tænke på noget, man gerne vil have her, som man ikke kan få her. Ja. Altså, du ved, varmere klima måske, men det er svært at, at have varmere klima over store bjerge, ikke? Ja, det er sådan, det er bedre at komme om 2 måneder, så er det cirka 25 grader, ikke? Ja. Ja, det var her, vi skulle spise morgenmad. Ja, lad os lige tage en runde her, så kan vi simpelthen se på det, så ikke? Ja. Jeg er overhovedet ikke sulten. Ja, ja, ja. Det ser også godt ud, det der. Hvor hvis du giver hans på? Det ser sgu meget godt ud, hva'? Færdig her. Sy.
vi kan lige gå ned og kigge det her. Jeg tror, det er det rigtige madmarked. Og det her, det er færdigt tilbredt. Jeg tror, jeg kommer tilbage her, og det handler noget bagefter. Nå, det der hen, det må være fiskemarked. A good handful of this. Det laks, det ser godt ud her. Granville Island. Ej, det er hyggeligt. Det er et dejligt sted. Torvehallerne blandet med, hvad hedder det nu? Fisherman's Wharf. Sådan lidt en sammensmeltning af det. Tror jeg godt, man kan kalde det. Og ligner det gode madbuder derinde, og det er et rigtig fint marked, de har derinde. Og ja, placeringen er jo ikke at kæmpe sig af, så nu skal vi til op på broen. Ja. Så vi kan finde ud af, hvordan vi kommer derop.